Jeg hedder Susan Predsgaard og er indehaver af ProMægler Service. Jeg er uddannet cand.merc og har en baggrund fra den finansielle sektor. Vi har sammensat et skræddersyet koncept til ejendomsmægler, som tager hånd om virksomhedens økonomi. Vi har et stort kendskab til ejendomsmæglerbranchen og kender de lovregler, som de arbejder indenfor, og den måde, som det afspejler sig på i regnskabet. Vi har i dag flere ejendomsmæglere, som kører vores system. Vores system er webbaseret og papirløst, og på den måde kan vi betjene ejendomsmæglere i hele landet. Vi laver regnskabet, momsen, lønnen, årsregnskabet og selvangivelsen fikst og færdigt. Det eneste ejendomsmægleren skal gøre, er at scanne bilagene ind til dokumentsystemet og sende os deponeringslisten, så sørger vi for resten fra vores kontor. Mit navn er Christian Borgård, og jeg er medindehaver af 3 realmæglerforretninger i Aarhusområdet, og vi bruger ProMægler Service. Vi er rigtig glade for at bruge vores faktureringssystem, fordi når vi sender en faktura, bliver den automatisk skibet videre til kunden med det samme, og samtidig med det bliver den automatisk også bogført. Jeg hedder Thomas Jørgensen, jeg har Bolig One i Silkeborg. ProMægler Service har leveret en løsning, som har været rigtig, rigtig god til mig, både mens jeg har bogført selv, men også med den fulde service. Det er meget enkelt at aflevere bilag, enten ved at scanne dem ind i systemet, så ligger det der, eller tage et billede med en mobiltelefon, så ryger de også direkte ind i systemet, så det kan bogføres rigtigt. Det eneste vi gør udover at fakturere og scanne bilag, det er, at vi indberetter vores løn til vores ansatte, og det foregår simpelthen bare ved en simpel mail, vi sender til ProMægler Service, og så kører resten automatisk via Danløn. Systemet er let at søge i, og det kan man have brug for, hvis man for eksempel skal ind og se en gammel regning, eller hvor man har købt en vare sidste gang. Vi anbefaler, at flest mulige regninger de tilmeldes PBS, og derefter bliver det bogført automatisk ud fra bankkontoudtoget. Den daglige kontakt med ejendomsmægleren foregår meget smidigt, idet vi og kunden har adgang til de samme informationer i dokumentsystemet. Vi sidder klar ved telefonen og sikrer, at du kan få fat i den person, som har med dit regnskab at gøre. Det er en meget enkel sag at overføre dit nuværende regnskab til vores system, og det klarer vi fra dag til dag. Bruger du C5, så har vi stor ekspertise i netop at konvertere fra C5 til vores system. Jeg oplever, at der er en meget stor sikkerhed ved at bruge systemet, fordi der bliver taget backup af det, og systemet er altid tilgængeligt, uanset om jeg sidder hjemme eller sidder på min arbejdsplads. Vores største fordel ved at bruge det her system og bruge ProMægler Service, det er, at vi sparer en masse tid, vi kan bruge på det, som vi er sat i verden for. Det er at få hus til salg og sælge dem igen. Vi er meget godt tilfreds. Jeg kan kun give mine varmeste anbefalinger. Det er nemt, og det er billigt, og det er super, super effektivt. Synes du, det lyder interessant, så læs mere om det på vores hjemmeside, eller ring til os, så finder vi en løsning, der passer til dit behov.